sammen. Velkommen til videoen i dag. Og jeg har min søster med igen. Det er Signe. Til jer, som ikke har set hende før. Hej. Og til jer, som har set hende før, så tror jeg godt, I kan have nogle forventninger til, hvordan den her video er allerede. Ja, vi har lavet nogle videoer sammen før, og det er altid rigtig sjovt. Og i dag er ingen undtagelse. Vi skal smage på slik sushi. Ja, det er en slik version af sushi. Og det har alt muligt, så der er det der, hvor der er laks. Nu er jeg ikke en sushi-ekspert selv. Og så er der... Jeg ruller. Jeg må lige, du har spist det før. Jeg har aldrig spist sushi før. Så, Har du aldrig spist sushi aldrig. Før? Jeg har ikke haft lyst til det. What? Der er candy nigiri rolls, så er der California rolls, der er en namasu, der er en urimaki, en ikura, og en maki, og en koishi, og en wasabi. Wasabi. Okay, vil du spise med fingrene, eller vil du spise med pinde? Altså, jeg kan ikke finde ud af at spise med pinde. Så godt, du spiser bare... med fingrene. Okay. Kan du holde, så tager jeg lige, jeg skal skille mig. Så tager jeg lige den sofistikerede måde med pinde. Det her lækre sushi-sæt er købt i Sverige. I en slikbutik i Sverige, som vi ved, så er svenskerne ekstremt gode til det der med slik. Billig slik. Skal vi starte? Skal vi starte fra en ende af? Hvad for en ende har du lyst til at starte i? Laksene? Eller? Laksene. Så du mener en... Ja, nu skal jeg lede sofistikeret. Nigiri? Nigiri eller nigiri? Yeah. Sådan en her, I ved. Den der, der normalt er laks på, ikke? Tror jeg. Så der nu er en fiske vingummi laks på. Med med skumfi. Oh, ja, skumfiduser. Okay. Skål er beskidt. Ja. Okay, skål. Skål. Jeg er gået over. Jeg kan godt lide vingummien. Det smager godt. Den er bare super svær at bide igennem. Ja, det kan godt være, at man skal tage den en happer. Aha. Mm. Jeg vil også spise den her på vej. Mm. Jeg er ikke så glad. Skumfiduser generelt. Det har bare ikke været min ting. Så jeg har godt lide skumfiduser. Videoen er ikke sponsoreret. Nu kan jeg smage. Okay, så kan jeg præsentere den næste, vi skal smage. Det er... Så skal du holde den stille. Det er California Rolls. Og der findes både med grøn og med rød. Hvad har du lyst til at smage? Rød. Okay, jeg har mest lyst til at smage grønne. Okay, bare smage. Okay, fornemt. Prøv lige at kigge på den. Den har... Den ligner appelsin. Den har sådan nogle pletter indeni. Lyder lidt som om det ikke skal være der, men det er rigtig faktisk meningen, ikke? Lige... Det synes som om det er meningen. Ja, det er meningen. Okay. Det er den usofistikerede er måde. Det er fint. Det er okay. Usofistikerede måde at spise sushi på. Den der. Hele... Alt sammen. Ja. Ha! Jeg tager mig nu. Haha. Det er ikke sjovt. Jeg elsker de her bånd. Nej, jeg havde de der bånd. Mm. Det der sure... Jeg elsker syrlige ting. Jeg havde syrlige. Jeg kan godt lide det sammen med skumfidusen, fordi at det gør det sødere. Jeg er virkelig ikke så meget til det syrlige. De var ikke særlig syrlige. Vil du præsentere de der lange stænger her? Helst ikke. Okay, hvad er den? Kohaku Namasu. Kohaku Namasu. Jeg tror lige, jeg spyttede noget. Ew. Nå. Ha? Kuna Matata. Nu med sine skulfnutter på. Små tapten. Okay. Igen det der søde... Ej, jeg hedder ikke sur, hedder. Ej, jeg er så ikke sur. Jeg må lige... Jo, sukker. Smager på slik. Er det blevet min tur til at læse op? Ja, det er dem der. Okay. Vi er nået til... der sker ikke. Vi er nået til urimaki. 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 Som er sådan nogle her ringe, og så er der... Sådan noget her i midten. Har du nogensinde smagt sådan nogle før?
Nej. I virkeligheden. Nej, jeg aner ikke, hvad det skal forestille. Nå, helt nyt nu. Ja, jeg tager den her. Du kan tage den ned under. Den er flad. Nej, jeg mistede den. Jeg tager. Den ligger bare omvendt. Ja, okay. Skål. En gang. Ring. På det mad. Nej. Nå. Jeg spiste lige midten før. Midten smager ikke af en skid. Den smager kun af de her sukkerkugler der udenom, men ellers var det bare sådan en smagsløs vingummi, tror jeg. Den her håber jeg smager æble. Gør den der? Ja. Sur. Jeg glæder mig til den der wasabi. Tror du den er stærk? Wasabi, nej. Det kan da godt være ligesom det der, den der chili. Hvis ikke jeg har set den, så har vi spist noget andet klamt slik. Hvor der var en chili vingummi i, og den var faktisk stærk. Den havde chili i. Den havde noget der brændte i hvert fald. Mm. Så måske er wasabi'en på samme måde, måske er det bare slik. Mm. Who knows? Finder vi ud af. Følg med senere i programmet. Du vil gerne prøve dem der. Jeg vil gerne se dem der. Signe vil rigtig gerne prøve de her. Og hvad hedder de, Signe? De hedder Maki. Vi gætter på det lakrids der udenom, ikke? Og så det er noget vingummi. Okay. Det lugter lakrids. Og bare sådan hele. Hvad? Ja. Det er lakrids. Surprise. Jeg kan ikke lide lakridsen. Ja. Jeg kan godt lide lakridsen. Og jeg kan normalt ikke lide lakrids. Det smager de der cykelhjul. Nå. Der. Ja. Mere sådan de der pinocchio-ruller, eller hvad det nu er. Cykelhjul. Nå, ikke cykelhjul. Jeg kan godt lide dem inde i. Det røde der. Jeg har ikke lide lakrids, men jeg kan ikke lide sød lakrids. Tak for det. Okay. Jeg vil bestemme, at vi skal have de orange. Ej. Jo. Okay. De orange, det er ikura. Jeg gætter på, at de smager præcis som dem der. De der, jeg gætter på, at du er ret. Ja. De smager måske bare mere orange. Det tror jeg ikke engang. Cheers. Skål i ikura. Jeg synes seriøst, den smagte af fiskæg. Ej, men uden fisk, skulle jeg til at sige. Uden sjov og joke. Jeg køber nogle gange fiske, råen, stenbider råen, for at blande det op i en eventuelt en tunesalat. Det der, det smagte, som når man spiser sådan noget der alene. Og det har jeg prøvet. Og det synes jeg ikke så godt om. Så det gør det også. Jamen, det er fordi, jeg kan ikke rigtig lide det der. Sukkerkuglen var okay. Nej, de det er alt for sødt. Alt for sødt. Jamen, og så er bare sukker. Der er sådan en der er sådan en hvid kerne. Okay. I kan se her, ikke? Det er sådan en hel masse små sukkerkuglebolde, noget der. Der er sat rundt om en vingummi. Et eller andet. Gennemsigtig vingummi. Ja. Der er ikke, der er ikke noget smag overhovedet. Det er bare og det er så sukker. Den, jeg synes, der smager af fisk. Jo. Så er der wasabi tilbage. Der er både wasabi, og så er der den, der hedder Kuikush. Kuikush. Si. Kuikush. Ikke den på den her. Si. Kuikushi. Cola. Jeg tror, det er cola. Og det er grønt æble. Kan du ikke lide det? Så kan du starte med cola. Ja. Så vil jeg altså have. Nej, nu vil du gerne have. Hvordan gør du det? Jeg er virkelig til at lære dig det nu. Jeg kan lave en video, der hedder How to Eat With. I dag lærer vi Signe at spise med pinde. Okay, hænderne. Den er cola, ikke? Mm, jo. Smager æble. Mm. Nu kan jeg godt lide wasabi. Skal vi lave en konkurrence? Mm. Okay. Er de lige lange? Ja, det er de. Det er de. Det er de lige lange. Okay, jeg vil lade. Okay. Okay. Mm. Ja. Spis den.
havde mere i munden fra starten af. Ustøj. Man kan ikke se det, jo. Man kan godt se det hænge. Hvilke en af dem? Man kunne se dem begge to. Okay. Er du færdig med at lege? Nej. Nå. Det var altså... det var vores slik sushi oplevelse for den her gang. Udover at man har det i kæften nu, så var det da sjovt at prøve. Mm. Jeg er faktisk overrasket over, hvor meget jeg godt kunne lide det. Men jeg kan godt lide sådan noget syrlig slik, så det er nok mere mig, end det er dig. Ja, jeg kan godt lide... hvad hedder det? De der lakse... Lakse? De første. Lakse. De der laksemadder der. Oh, hov. Det var altså det for i dag. Mm. Og vi fik lov at spise slik. Og nu skal vi ud og bruge al den energi, vi lige har fået indsamlet med alt det her sukker. Hvad skal vi lave? Vask op. Ah, det er mørkt, og det regner. Og vi er ude i en skov. Jeg tror ikke, der er så meget, vi kan lave. Anyway, tusind tak, fordi I kiggede med. Og giv videoen et thumbs up, hvis I synes om den. Og tak min kære søster, for at hun vil være med. Ja. Det må I gerne gøre. Jeg takker hende også. Tak. Jeg har fået tak med det her. Åh, så behøver jeg ikke engang sige tak. Men tak fordi I kiggede med, og I er fantastiske, og husk at blive ved med at være det. Mm. Hej! Hej! Hvad det gør? Se! Jeg henter støvsugeren. Der var en nej. Undskyld. Vi skal lidt af her, så vi kan se, hvad vi spiser. Helst ikke. Gip den der og helt holdes. Og jeg tænker, at de der, vi skal lige kunne se navnene på den, så vi kan lyde her kloge. 10 minutes later. 2 hours later. 1 day later. Okay, jeg tabte den. Nå. No. Du spiser også med tandstikker, hedder det ikke? Spispind. Okay, så vi gætter. Sin skal lige leve. Lev lige. Er du klar? Hej. 3, 2, 1. Vi er i gang. Vi er i luften. 1,75. 1,5. 1,3. 4. Godt så. Anyway, det er ikke mig, det handler om. Det er den her bad boy. Så lad os se, hvad der er i den. Det her, det er for april måned, og den er allerede udsolgt. Mwah, mwah.